Nu skal vi prøve at gentage H.C. Ørsteds eksperiment på en meget, meget, meget simpel måde. Og de remedier, der kræves til at udføre det her forsøg, det er et stykke kompas og så en bil og dens batteri. Så hvis man har en bil, så er det lidt nemt, men ellers kan jeg godt se, at det bliver lidt dyrt. Så det jeg gør nu, det er, at vi har en ledning, den går her nedenunder til startmotoren, og når jeg så går ind og drejer på nøglen, så skulle der gerne komme et meget kraftigt magnetfelt omkring den der. Ja, det kunne godt ses. Det var godt. Så det var det.